De fleste af os er ret begejstrede for et køligt glas hvidvin, eller måske en kølig øl her i sommervarmen. Hvad man er lidt mindre begejstret for, det er den der sådan, tunghedsfornemmelse, man godt kan få i hovedet, både mens man sidder og nyder, men også dagen derpå. Og Malene Schmidt-Hertz, det har producenterne luret, og derfor har de kastet sig over det her lavalkoholiske marked. Godmorgen og velkommen. Morgen. Hvad er det, der gør sådan mere overordnet, at den her tendens har bidt sig fast? Jamen, der er en generel trend i verden på, at vi faktisk drikker mindre. Ølmarkedet, også i Danmark, er faldet rigtig meget de senere år, og folk har fokus på deres helbred og sundhed, og vil gerne drikke mindre, og måske også have mindre af det fedende fra, for eksempel når man drikker en pilsner. Du har taget lidt af hvert med, som du plejer. Og lad os i virkeligheden bare starte med pilsnerne herover. Ja. Det er fra et hus, der hedder Tidorn. Er det rigtig en dansk producent? Det er et nyt dansk initiativ. En dansk ølproducent får brygget sin øl i Bayern efter meget nøje udvalgte principper og har gjort et stort forarbejde for at finde nogle gode producenter dernede. Og har lavet nogle øl, som cirka har halvdelen af den normale alkohol, vi kender. En normal pilsner har 4,6, og her er vi altså nede på 2,5 og 2,7. Nej, hvor smager den godt. Og den første er det, som man i Middelhavslandene nok vil kalde en Chianti, altså en øl, som er tilsmagt. Her er det så orange og lemon-koncentrat. Jeg havde slet ikke forventet, at den smager sådan helt limonadeagtigt, ja. Altså med sådan pilsnersmagen. Ja, med pilsnersmagen, som ligger, og det er noget af det, jeg synes, der er vigtigt at lægge mærke til, det er den der renhed, der er i smagen også. Kølighed nærmest, ja, den smager ikke klistret, men meget læskende. Hvad med den næste? Er den lige så læskende? Ja, men det er jo deres pilsnerudgave, men altså igen med en lavere alkohol, 2,7. Og det, som jeg lægger vægt på, når jeg går ind og kigger efter sådan nogle produkter her, det er, at de er gode til at kunne følge mad. Og nu laver Gorm jo pizza, ja. Og den vil være super til pizzaen senere. Der vil du ikke gå. Altså, der har denne her jo lidt den her lemon twist, ja. som jeg egentlig synes gør, at den er rigtig læskende og frisk og bare drik som standalone. I virkeligheden, ja. Ja, lækre begge to. Ja. Så er der vinen, altså går der meget smagen tabt, altså mister man noget, når man går ned i alkoholprocent? Altså der er faktisk flere producenter, der forsøger sig med at reducere alkohol i vin, og det er der nogle metoder til. Den ene af dem hedder omvendt osmose, hvor man fraseparerer alkoholen, så man kan trække den ud af, og så lade de andre komponenter blive tilbage. Men det der sker, når man laver den operation, det er, at man mister den smagsgiver, som alkoholen også er. Alkohol giver viskositet i munden, men det giver faktisk også smag. Og når man trækker det ud, så falder, for mig i hvert fald, så falder vinen lidt sammen. Så jeg er ikke den her gør. Nej, men den er jo heller ikke, den er helt naturlig. Jeg har taget en Vinho Verde op fra det nordlige Portugal, og de ligger altid nede omkring de her 10%. Og er meget friske og en lille bitte smule perlende. Nu har jeg taget en af klassikerne, det er den mest solgte Vinho Verde overhovedet, og den har de her små bobler. Andre vil kende Vinho Verde, eller stilen lidt for sådan en som Mateus, men den her er slet ikke så sød som Mateus. Man kan ikke smage på den, synes jeg umiddelbart, at den ligger på, altså at den er lavalkoholisk. Nej, og det er måske også grotesk at kalde det lavalkoholisk, når det er 10%. Så hvad kan man gøre? Hvis man nu står med en anden type hvidvin, så kan man jo hælde noget vand i. Noget boblevand i. Ja. Nu er det Perrier, men det kan jo også være almindeligt dansk vand, som man tynder hvidvinen op med, og så gør den sådan lidt spritseragtig. Ja. Sydpå har man jo også en tradition for at hælde, Sprite eller noget andet. Jeg kan godt lide, at man beholder vinsmagen ren, men man kan sagtens tynde den op med noget dansk vand, og så har man jo et meget lavere alkoholudgangspunkt. Så har du også taget en rød en med. Ja. Altså rødvin er der jo nogen, der gerne vil have, uanset hvor varmt det er. Og jeg er så gået efter noget rødvin, som har meget lidt tannin, altså meget lidt, som det vi på dansk kalder garvesyre, fordi altså kan den tåle at blive kølet ned. Det er meget lækker. Helt let og så meget frugtig. Det er så druen Schiava, der giver den her frugtighed, den her lidt jordbær, rabarber, og så har den sådan lidt lakrids og den, altså i begge tilfælde kan man jo godt hælde vand i dem her også, hvis man tynder ud. Og det er jo meget almindeligt sydpå. Og den her kunne sagtens køre også til mad, ikke? Ja, det synes jeg bestemt. Den kan jo både
både gå ind over noget frokostmad og noget let mad. Selvfølgelig kan den ikke tage en stor krydret grillret eller noget meget branket, men den kan godt klare sig i varmen. Og kunne også godt som et alternativ. Og man kan sagtens fortynde det. Jeg prøvede det faktisk tidligere her på morgenen. Ja. Den sidste, du har taget med, altså hvis man nu hverken er til øl eller til vin, så har du taget et lille alternativ med til sidst. Ja, men jeg kan jo ikke lade være med at slå et slag for cideren, altså den franske cider, det oprindelige udgangspunkt, hvor man enten gærer æbler eller pærer som udgangspunkt. Nu har jeg taget en æblecider, og der er udgangspunktet, at man tager nogle bitre æblesorter og nogle syrlige æblesorter, og hvis man vil lave sød cider, også nogle søde æblesorter, og så gærer dem op til de her 5%. Så der vil være noget restsødme i, men som, når du smager den, så kan du også smage, den har den her dejsmag, brødkrummerne. Ja, det er gæringsprocessen, man smager det? Eller det er helt klart. Den er jo sådan en, synes jeg, et eller andet mellem ting mellem bitterheden i en øl, og så vinøsiteten fra vin. Og hvis man nu skal have en grill, skulle jeg til at sige i aften, hvis man skal have kød på grillen i aften, eller noget af den dur, hvad vil du servere til det? Jamen, bøffer for eksempel, røde bøffer. Altså, jeg tror uanset hvad jeg vil servere, så gør seerne lige præcis det, de har lyst til, og deres præferencer. Og det er simpelthen smag og behag. Jeg kunne sagtens forestille mig at drikke pilsner, jeg kunne sagtens forestille mig at drikke cideren. Jeg er lige kommet hjem fra Italien og Frankrig, der sad jeg og drak hvidvin til min mad de fleste aftener med noget boblevand i. Med andre ord, der er ingen regler. Det vi skal ikke her i varmen i hvert fald. Tusind tak for besøget, Malene. Og som altid, så ligger der en forhandlerliste på GoTV2.dk. Den har stået på sommerpizza hele morgenen her hos Gorm. Ellen, hvad for en er du på? Nej, jeg er meget på den her, der er lige her. Ved du hvad, så kaster over den, mens Gorm han lige opsummerer, hvad det er, vi har lavet, eller hvad du har lavet, ikke? Yes, ja, du har været med. Ja, så har jeg. Og dig. Vi starter med Hawaii-pizzaen. Hawaii, som den skal laves med de her grillede padronpeber, frisk ananas, god skinke, mascarpone.